Lifesaver er navnet på virksomheden, og vi kan se på statistikkerne, at på festivaler der begynder at komme flere og flere mennesker. Og i år 2000 døde 9 mennesker på Roskilde Festival på grund af kvæstelser, og på grund af at de blev mast. Og selv dette år har vi set katastrofiske hændelser på Skanderborg, hvor de har lukket alt for mange mennesker ind til Kim Larsen-koncert. Og vi har simpelthen fundet en løsning på, hvordan vi kommer det her problem til livs, ved at vi har opfundet en form for redningsvest, hvor den indeholder 2 CO2-patroner, så når du river i 2 stropper, så vil vesten udledes. Det som vi forsøger på er at dække området omkring solar plexus, så lige så snart at vesten udløses, så vil solar plexus blive beskyttet af den her luftmasse, som pustes op i vesten, og derved vil man kunne have betydeligt længere overlevelsestid. Og det vi også forsøger på er at finde ud af at få lavet et ordentligt design, så at vesten kommer til at sidde behageligt, så mennesker kan have den inde under deres tøj, hvis det er tilfældet.